Nino Facchino og jeg skabte komedieklassikeren Brevet i 1992. Nu mødes vi igen 21 år senere for at skabe en ny komisk bane. Forestillingen tager udgangspunkt i en personlig manier og fixering af den slags tics, vi alle kender. Og så men tror man er de eneste i verden, der lider af det, men som faktisk deles med størstedelen af mennesket. Forskningen handler om, hvordan vores indgroede mønstre i hverdagen kan udvikle sig til de små om de små ting, som distraherer os fra vores daglige. Forskningen bliver en humoristisk faktor om alt det, som ikke skulle ske. Den slags tics, vi alle kender, og som man tror, man er den eneste i verden, der lider af. Men som faktisk deles med størstedelen af mennesker. Forskningen bliver en varmt humoristisk kamp.